Hvor mange spillere har der været til prøvetræning her op til 3. division? 101. Nej, det har vi faktisk ikke talt på. Mange? Jo, men jeg ved ikke, hvor mange der har været. Jeg synes ikke, det er unormalt. Jeg har prøvet det før, det har du også prøvet før. Når man er rykket op, så skaber det en enorm interesse. Der er rigtig mange, der gerne vil vise sig frem. Og vi har været egentlig flinke til at sige, jamen, kom baseret på dit CV og hvad vi kender, kender til dem, for at se, om det er et match. Både spillemæssigt og menneskeligt. Og derfor har vi måske kigget for på et par stykker ekstra i forhold til, hvad man kunne. Men hellere det, og så sige farvel til dem og behandle dem pænt, end Har I opfølgende, har I forhåndskendskab til alle de spillere, der kommer og prøver at træne? Nej, jeg vil sige, det er jo tæt. Nu siger det er tæt på, ja. Det er det. Men det er jo tæt på 100 også. Altså, nu siger 100 spillere, det er det måske ikke, men så lad os sige 50. Der har meldt sig ind, der skriver også bare, kan jeg komme, så man siger også nej til nogen inden, og nogen kommer her, og nogen, så håber man, at de er fysisk et sted, hvor de også kan gå direkte ind, og det var nogen, der ikke kunne, som så også sendte videre, alle ordentligt selvfølgelig, men det er få spillere, vi ikke har taget en reference på, hvor vi ikke har været ude og spørge vores netværk, eller nogen, der kender dem, der har spillet mod dem eller med dem, og det er sjældent, der kommer en, som vi overhovedet ikke kender til. Der var en portugiser, amerikaner, englænder, som vi ikke kendte. Men han kom med et resume, der sagde, ham bliver vi nødt til at se, at det er ham, der kan lave 15 mål. Og det viste sig ikke at være der, hvor vi troede, han ville kunne lave 15 mål, og så var han der en gang, og så sagde vi pænt farvel. Det er nok den eneste, som vi overhovedet ikke har hørt til. Ja. Ellers så er det folk, vi har prøvet at få referencer på. Det er det. Og så kan man sige, bare lige for at sige det der med hensyn til truppen, fordi der er jo også sagt farvel til nogen, hvor det kan virke voldsomt. Men det er jo ikke spillere, der sådan har spillet kontinuerligt. Det vil sige, Benjamin tog til USA for at få noget uddannelse, og samtidig spille fodbold, det kan jeg sagtens forstå. Hashiba havde et job som læge, færdiguddannet, det er klart. Og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Så er der en masse spillere, som ikke har spillet ret meget, men som er kommet rigtig godt videre. Der er jo ikke nogen, der er sendt videre herfra med en dårlig oplevelse, eller uden at sige, at man er velkommen tilbage igen, eller at hvis vi møder ham på gaden, så er vi lige gode. Det fornemmer man jo også til kampen, der kommer mange tidligere vimse, ikke? Jo, det er dejligt. Ja. For nogle år siden, der er en, der spørger jer, Bernjo Verhagen var der, som drev gæt med. Har I oplevet sådan nogle spillere til prøvetræning, sådan nogle badebilletter der? Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg har et par gange oplevet en fyr, som han har været rundt i forskellige klubber og sagt, at han havde spillet på et vist niveau, så kommet, og så viser det sig, at han måske ikke er helt ved sin fulde fem, og der er måske en far, som står ved siden af, som gerne vil noget på sin søns vej, som slet ikke er, hvad det skal være. Men det kan man nærmest se, når de kommer. Det er mest synd for drengen, men jeg synes ikke, der er nogen, der har kommet og forsøgt at snyde os med at sige, at de kunne mere, end de kunne. Jeg vil sige, at der kommer rigtig mange beskeder på sådan noget Instagram og Messenger, hvor det er Hallo-sø, altså som kommer, og det aner du ikke, hvad er, og det er jo i bund og rundt, man kan grine af det, man kan også sige, det er jo også det tragiske et eller andet sted, på nogle parametre. Men jeg synes ikke, vi har oplevet, der kom en enkelt her, som måske troede om bedre form, da han tog løb nummer to og vælte om med kramp, så var det måske bedre at finde noget andet, altså niveau under. Men generelt, så synes Brøndshøj er en attraktiv klub. Både historiemæssigt og helt vildt. Nu i 3. division og så videre. Helt vildt. Oplever I det? Ja, helt vildt. Altså, det er jo klart. Det rygtes jo, at der er det miljø, både træningsmæssigt, men også på lægterne og den opbakning, der er. Og det er bare noget, folk gerne vil til. Og særligt nogle af dem, der har prøvet at spille her før, de synes jo, at det kunne være sjovt at være en del af, ligesom de gjorde. Jeg oplever også, at det faktisk er nogle unge, der er deres fædre, der kender rigtig meget til Brøndshøj. De unge har jo ikke spillet, eller Brøndshøj har jo ikke ligget så højt, mens de har været unge, men deres forældre kan huske. Så når de kommer her, så, og de oplever det her, så gør de jo, hvem ikke kan spille for det. Alle i Danmark kender jo Vimsene. Ja, det gør det. Ja, det gør det. Jeg har nogle spørgsmål om supporterne. Hvordan oplever I supporten i Brøndshøj omkring holdet? Stemningen på stadion med mere i forhold til andre hold, I har trænet på samme niveau? Det kan ikke sammenlignes. Det findes ikke, tror jeg. Det gør det ikke. Det kan ikke sammenlignes. Jeg tror igen også, det der. Kan I sætte nogle ord på, hvad er det, der? Jeg vil gerne, jeg kan i hvert fald sammenligne. Altså da jeg var i Holbæk for eksempel, der blev også bygget noget op, hvor der var masse søde, rare mennesker og gode mennesker, som også gerne ville det. Men det her, det tager jo, altså det her, det er jo skridtet øverst på trappen, fordi det er bare så intenst og så vildt. Og jeg synes jo, jeg synes, Bo sagde det, da vi rykker op, at folk, der står og græder og sådan noget, det gør jo
selvfølgelig rammer det en, at man kan se, at det betyder så meget for folk, uanset hvad baggrund man kommer med, og hvor man kommer fra. Det kan betyde så meget for nogen, og man så kan være med til at gøre en lille forskel. Det gør jo også, at man selv ligesom, hvad skal man sige, føler sig en del af noget, der er meget større end bare en hvilken som helst, stort set, anden klub. Jeg har i hvert fald aldrig oplevet noget lignende. Altså, og det var endnu vildere end det, jeg troede, det var. Ja. Altså, og har jo rigtig godt forhold, synes jeg, vi, tænker jeg, til mange af dem, og har lært dem kende, og vil gerne give noget af os selv, så meget som vi nu kan. Og min familie, ikke vores familie, kommer her jo, og elsker jo at sidde og kigge med piger, elsker at sidde og følge med, hvad det er for nogle mennesker, hvad der sker på stadion. Jeg synes jo, supporterne skriver sig voldsomt ud, at mange har Brøndshøj-trøjer på. Mm-hmm. Det ser man ikke blandt mange andre klubber, supporter på vores niveau. Det er rigtigt. Ja, det er jo helt gult, jo. Ja, men det er fantastisk. Altså, og det, i Danmark-serien er det uhørt. I 3. division er der ikke mange, der matcher det. Du skal helt op i 2. division og finde frem og nogle af de der kultklubber. Ja. Og så skal du faktisk længere op end 1. division. Jeg var ude at se Hillerød spille forleden på Farum Park med 600 tilskuere. Og der stod fire mand og en tromme. Og der var 12 i orange trøjer nærmest, ikke? Altså, det er unikt, det der. Og det er sjovt. Nu har I sagt så mange pæne ting om supporterne. Ja. Når I nu kigger ud på tribunen og dem, som står foran Vipsebaren, er det så rigtigt, at striber slanker? Hvis de vender den rigtige vej. Fordi der er altså nogen, hvor det ser forkert ud. Ja, men det slanker. Skal det ikke noget med navne eller noget som helst? Man skal det er bare generelt. Ikke generelt. Jeg synes, de er i hvert fald pæne striberne, ikke? Ja. Det er de. Og jeg synes, men jeg er faktisk også rigtig meget fan af den udbane, tror jeg, det er. Jeg synes jo, den sorte, ja. Det kan også noget. Ja, okay. Glæder mig. Det slanker også. Sort slanker også. Så jeg tager blå på. Men jeg synes bare, det er en mega fed farve. Man kan se den skinner igennem, og man kan se. Jeg synes da ikke det vildeste, det er, hvor i Marienøst er busserne forsinket, det ligner sådan noget. Jo, det er jo ikke nogen skam, man har råd til at spise sig med hver dag. Nej. Det ligner jo flygtning, der er vejen over grænsen, ikke? Altså, på den gode måde, da folk ligesom valgfartede sig med Marienøst, er det, altså, hvis jeg spiller på den hold, vil jeg også tænke, hvad der sker, ikke? Altså, hvad er det for nogle mennesker, men det er til bare, sidst, så har jeg to personlige spørgsmål til dig, Faber. Ja. Er det rigtigt, at du er vild med rosé og kage? Jeg synes, at fansene synes, de kan fornemme det ud fra nogle tråde på Facebook, og de synes jo, at det er en skøn blanding. Ja. Rosé har jeg altid været favoritten. Det er rigtigt. Jo, det er fuldstændig rigtigt. Jeg elsker rosé sammen med andre også. Og jeg kan også sige, når vi vinder spillet, så er det rigtig tit rosé, der bliver åbnet. Kage er kommet efter Dauda, han bærer der fra Sverige, kom ind med alt muligt lækker der. Men om det er mere end andre, det kan godt være. Ja, det kan godt være. Okay. Det sidste. Hvad er det for noget med dig og Aborg? Nej, det er stærkt. Ja, det er det. Det er bare sådan en lille lækker. Det kommer så lidt i Interpol, ikke? Fordi jeg kommer sydfra, man kan også sige. Min dialekt er måske lidt anderledes, så det må jeg også høre fra, hvad jeg var for. Og så gør det ikke noget, man lige understreger lidt ekstra, ikke? Og en lille abor der, det er ikke tosset. Nej, så synes jeg, at det er jo vildt, at han har fået Asger til at købe en fodboldstøvle, der ligner en abor. Yeah. Og I skal nok få jeg har en video af men den glinser i solen som en abor. Ja, det gør den. Da Faber så den i går, der var han jo altså. Så jeg skal spille? Ja, det skal han. Og hvis det er dårligt her i Brøndshøj, så er det også nu noget god lort. Ja, det er. Ikke? Der er ikke noget værre end god lort. Det er simpelthen. Det er toppen. Tusind tak, altså, fordi I stillede op. Tak fordi vi måtte. Og tak for det spørgsmålene. Tak for jeres støtte. Og få ja. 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 Det er vi glade for. Ja, det er vi. Tak for det. Rosé og kage.